Den udfordring, meget mere film hjælper mig med, det er, at jeg skal have nogle videoer, der fortæller mit budskab til mit foredrag, til mit blogunivers og til mine bøger. Jeg skulle for eksempel på ekspedition nord om Grønland, 100 dage med hundeslæde. Der var meget mere film med til at dokumentere starten. Fordi i en start er der kaos. Jeg har min paklister, jeg skal kontrollere, om alt udstyret er der, om hundene er klar, om hver enkelt lille stump er med. For når jeg først er taget afsted, kan jeg ikke gøre det om. Meget mere film gør mig rolig, fordi de bidrager med de billeder og videoer, jeg skal bruge efterfølgende, som jeg risikerer at mangle i en ekspeditionsstart. Jeg vil meget gerne anbefale meget mere film, fordi Sebastian og Claus er et lille team, som arbejder rigtig godt sammen og er tæt på processen. Claus, han er rigtig dygtig til at tage billeder og video under alle forhold. Også de situationer, hvor der kun er én chance, når vi er ude i felten. Sebastian er utrolig dygtig til at ramme det hele grafisk ind, sådan at klipningen kommer til at stå fuldstændig skarpt, så mit budskab er rent og tydeligt efterfølgende. Og derfor er jeg sikker på som kunde at få det produkt, jeg gerne vil have.